Velkommen til det her webinar. Jeg glæder mig til den næste time og kvarter at lære dig, hvad du skal gøre for at du kan sætte dig fri af din fortid, og hvad du skal gøre for at blive den mor og partner du drømmer om at være. Mit mål for dig og hele mit mål for det her webinar, det er at lære dig, hvad du har brug for at vide for at kunne sætte dig fri af fortiden, og hvad du kan gøre for at styrke dig og det du allerede er, så du kan være den mor og partner du ønsker at være. Og det er selvom du står et sårbart sted i dit liv lige nu, selv hvis du allerede har arbejdet lidt med det, eller du overhovedet ikke har gjort noget endnu, og samtidig med, at du allerede fra første dag vil opleve ekstra håb og ekstra energi, og du vil kunne se på fremtiden med fornyet mod til glæde for dig selv, dine børn og dine partner. Fordi den viden og de metoder, jeg kommer til at lære dig, er præcis det, som jeg over de sidste år har lært, og som har betydet, at jeg kan være den mor, den partner, ja, den kvinde, jeg ønsker at være. At jeg tør gøre de ting, som jeg ønsker mig, at jeg trives på mit job, fordi min fortid er blevet til min styrke. Og bare lige så du ved, hvem jeg er, og hvorfor jeg er den rette til at lære dig, og hvad der motiverede mig til at gøre det. For 5 år siden havde jeg det rigtig skidt. Mit parforhold var fyldt med konflikter, jeg havde det skidt med mig selv, mine børn var i mistrivsel, og jeg græd alt for meget. Det kunne næsten ikke blive værre. Jeg tog i første omgang en skyggevejlederuddannelse. Jeg ønskede at få det bedre. Det var 6 måneder og forholdsvis billigt, men desværre slet ikke godt nok til mit problem. Og vejleder, det kunne jeg da slet ikke være. Jeg havde tidligere haft en drøm om at blive psykoterapeut, men drømmen blev ikke til virkelighed, fordi jeg altid prioriterede mine børn og min familie først, og det var både i forhold til økonomi og til tid. Tid, det var der ikke noget der hed, og jeg kunne godt købe en PC til mine børn, men ikke hjælp til at jeg kunne få det bedre. Og undskyld, det er lidt pinligt at sige det. En dag kommer min kæreste og siger, at han vil være psykoterapeut. Og så tænkte jeg, fandme nej, det var min drøm. Og jeg tilmelder mig straks første år på psykoterapeutuddannelsen. Den uddannelse, som har de metoder, som skulle give mig alt, som jeg havde haft brug for så længe. Og udover bare at gøre det her for mig selv, så er det også det, som jeg underviser rigtig mange mennesker i. Allerede i skolen lærer jeg børnene, med udgangspunkt i deres alder og udvikling, at forholde sig til sig selv. At give dem viden og redskaber, som de kan tage med sig og bruge, når de har brug for det. Jeg hjælper kolleger, forældre, venner, veninder og klienter, som bærer rundt på en fortid, der gør livet svært, og som påvirker dem selv, påvirker børnene og påvirker parforholdet. Og jeg ved godt, du tænker, min fortid er meget tung, det bliver alt for hårdt, jeg kan slet ikke overskue det. Men jeg vil godt lige fortælle om en klient, og jeg valgte at kalde hende Lene. Hun kom til mig faktisk i første omgang sammen med sin mand. De vil gerne have et check-up på parforholdet, og det viste sig så hurtigt, at det var lidt dybere end som så. Men efter et par gange, så ville Lene gerne have en samtale selv, da hun havde nogle udfordringer, der påvirkede hende, og det påvirkede hendes børn og parforholdet, og dem ville hun gerne arbejde med. Og jeg husker stadigvæk den første gang hun kom til mig, så sagde hun sådan her: du kan godt regne med mange samtaler, for jeg har meget jeg skal arbejde med. Hver gang så gik hun glad og styrket hjem med færre følelser, som påvirkede hende, og med ny viden og en metode hun kunne bruge i hverdagen. Og da hendes forløb sluttede, så sagde hun: jeg har flere gange tænkt, at det var noget værd hokus pokus du lærte mig, men når jeg kom hjem, så virkede det, og nu har jeg hvad jeg har brug for. Lige præcis den viden og de metoder, som jeg selv har lært, og som jeg lærer fra mig hver eneste dag, de bygger på NLP's teorier og metoder, som er afprøvet af mange tusind mennesker verden over, og som er dokumenteret. Det er ikke hokus pokus. Det er en kæmpe sejr for mig, hver gang et menneske går videre i livet med mere viden, med flere metoder og med endnu mere tro på sig selv. Og jeg husker selv, hvordan jeg allerede fra første modul begyndte at mærke en ændring i mit liv, og hvordan der begyndte at tegne sig et lys forude.
med det her webinar vil jeg gerne åbne øjnene for dig på nogle forskellige måder, så du indser værdien i at begynde at gøre de her ting, som jeg også gør. Jeg vil lære dig den konkrete viden og metoder, så du kan begynde at gøre det her for dig selv lige efter webinaret. Og det som jeg kommer til at lære dig, det er hvorfor du i dag helt uskyldig, og der er helt uden chance for at kende årsagen, står der hvor du står. Det næste jeg også vil lære dig, det er hvordan du lærer dine ressourcer at kende. Og det kan være ressourcer som du lige nu ser som modstandere. Men gennem min uddannelse har jeg lært, at alle mennesker har de ressourcer de har brug for at kunne skabe forandring. Og derfor er det vigtigt at vi kender ressourcerne, og vi lærer hvordan vi bruger dem. Det jeg også vil lære dig, det er hvordan du skaber personlig vækst, så du kan blive den version af dig selv som du ønsker at være, og så du kan påvirke dine omgivelser på en positiv måde, og det er både når du er hjemme og når du er ude. Og metoden, den hedder nøgle. Den vil jeg vise dig noget om senere. Det sidste jeg vil fortælle dig om, det er hvordan du kan arbejde sammen med mig, hvis du ønsker min hjælp. Fordi måske sidder du her efter webinaret og tænker, jeg vil gerne have hjælp af en som har gjort det her, og en som har den rette uddannelse til at gøre det, og så forklarer jeg også om det sidste i mit webinar. Men prøv lige at skabe det her billede. Forestil dig, at du står stærkt og fuldstændig grounded på det fundament. At du har sat dig fri fra din fortid. Du er den kvinde, du er den mor, du er den partner, du drømmer om at være. Kunne du tænke dig at få den viden og de metoder, der skal til for at opleve de forandringer, så er du det rette sted lige nu. For forestil dig lige, hvor du kan føre dig hen, hvor glad du kan blive. Forestil dig, hvordan du kan agere som mor, hvordan du kan agere som partner. Se, hvordan dit parforhold bliver et harmonisk parforhold med respektfuld kærlighed og omsorg, hvor konflikter løses sundt og ligeværdigt. Og er du single, så se lige en ny mulighed for at finde den rette partner. Forestil dig, at du viser dine børn det du drømmer om, at de skal være, og hvordan de skal håndtere verden. Forestil dig, at du oplever trivsel i familien, et liv i balance, hvor du kan det, du drømmer om. Og er der et eller flere af de her billeder, som du drømmer om, og er du samtidig også en person, der digter dig og er vedholdende, så er du det rette sted lige nu. Hvis du ikke ønsker de her forandringer, så kommer jeg nok til at skuffe dig, fordi så er der ret stor chance for, at du ikke får nogen værdi ud af det her webinar. Og så for at være helt ærlig, så find noget andet at bruge din tid på. Og bare lige for at du ved det her, når jeg går i gang med at undervise, så er der nogle regler, som jeg gerne vil bede dig om at overholde. Det her er ikke metoder, der virker overnight eller en magisk pille. Det her, det er gennemprøvede metoder. Det er en måde at tænke på, der virker, hvis du holder fast og bliver ved med at øve dig. Det er heller ikke for personer, der ønsker store forandringer, uden at være villige til at digte sig. Og det er ikke for personer, som ønsker at ændre andre, for at man selv kan få det bedre. Og så vigtigt, de resultater, som mine klienter og som jeg har opnået skete, fordi vi virkelig gik ind i det her med åbne sind og med et kæmpe ønske om at få et langt bedre liv, som set i bagspejlet er langt større og langt bedre, end jeg overhovedet kunne forestille mig. Og hvis du er klar på det, så er vi klar til at komme i gang med det her webinar. Mit navn er Tina Rymer Rasmussen. Jeg bor i Gårslev, tæt på Børkop, så ligger i trekantsområdet. Jeg har en kæreste, og jeg er mor til 3 voksne piger, som alle 3 er flyttet hjemmefra. Jeg er uddannet lærer, og jeg har knap 30 års erfaring i at samarbejde med børn, forældre og kolleger. Så er jeg uddannet skyggevejleder. Mikro tæt på at være færdiguddannet psykoterapeut. Jeg er supervisor. Min længste og min vigtigste uddannelse er min livserfaring. Jeg kan godt lide at passe på min krop, så motion og sund mad, det er vigtigt for mig. Jeg værdsætter tid med min familie, med venner og veninder og med at danse salsa. Og så kan jeg også godt lide at rejse, og
måske har du bemærket det, at billederne her i webinaret, de er faktisk taget fra mine rejser. En til Brasilien i sommerferien, og i efteråret en tur til Island. Jeg elsker mit arbejde som lærer, og modsat tidligere, så står jeg stærkt på mit job. Jeg tør sige min mening. Jeg oplever, at jeg får større og større indflydelse på mine egne opgaver og på den pædagogiske retning i skolen. Jeg gør, hvad jeg kan for at bidrage til venlighed, værdighed og trivsel blandt alle dem, jeg møder. Jeg bruger min viden og min læring og mine personlige erfaringer til at møde mine medmennesker med nysgerrighed, omsorg og respekt. Jeg oplever også, at jeg får dem tilbage, som denne tegning for en tidligere elev viser. Jeg har skabt et liv, hvor jeg gør de ting, som giver mig glæde og energi, og jeg er blevet meget skarpere på, hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil, men sådan har det ikke altid været. Og jeg vil gerne fortælle en historie, som min mormor på 103 har fortalt nogle gange de sidste par år. Og det er en historie, som ligger tilbage, da jeg var 2-3 år. Mine forældre er på besøg hos min mormor og morfar, og de har overnattet der sammen med nogle andre gæster. Den næste dag så sover mine forældre længe, men jeg er stået op, og jeg sidder sammen med de andre ved morgenbordet. Jeg er glad, og jeg snakker og fortæller, og jeg smører min morgenbrød selv. Der sker nu det, at mine ene forældre står op og kommer ind i stuen, hvor jeg nu får skæld ud. Jeg får at vide, at jeg ikke kan smøre min mad selv, og jeg skal være stille. Jeg husker jo ikke selve den her episode, men jeg kender konsekvenserne af den her, og helt sikkert andre lignende episoder, fordi kroppen husker. Og kan I se, at fundamentet til ubetinget kærlighed, selvværd og sund personlig udvikling allerede nu er begyndt at være ustabilt og usikkert. Og senere så får den her lille pige en hemmelighed, som hun gemmer på i 30 år. Jeg vidste, at det var sket. Jeg vidste bare ikke, at jeg havde taget skade, altså at mit liv var præget af senfølger. Jeg havde ikke et fag i skolen, der hed personlig udvikling. Jeg vidste ikke, hvem jeg kunne snakke med, og jeg vidste heller ikke, hvad jeg skulle spørge om, eller hvad jeg skulle fortælle. Jeg vidste ikke, hvad der var rigtigt eller forkert. Mine oplevelser og mine erfaringer skabte min måde at tænke på, min måde at passe på mig selv. Og rettesnoren var skæld ud eller ikke skæld ud, elsket eller ikke elsket. Jeg danner strategier for, hvordan jeg kan være i verden på en måde, hvor det ikke er alt for farligt for mig. Og det her, det har kæmpe betydning for mig, for mine børn, min partner, mine valg, min måde at tænke på, min måde jeg har levet mit liv på. Jeg troede, at jeg var forkert. Jeg skammede mig. Jeg skjulte mig. Jeg undlod at fortælle ting. Jeg troede, at andre var mere værd end mig. At det var mine omgivelser, der var skyld i, at jeg havde det skidt. Jeg turde ikke fortælle mig selv. Jeg havde ingen venner eller veninder. Og jeg fandt partnere, der ikke var gode for mig. Jeg var en rollemodel for mine børn, som jeg i dag ville ønske, jeg kunne gøre om. På HF og på lærerstudiet, der har jeg haft psykologi, hvor jeg har lært om Freud og andre teoretikere. Jeg har altid været interesseret i psykologi. Og jeg tror, at det har været på et for abstrakt og for højt niveau, og min hjerne slet ikke har været udviklet. For det var ikke det, der gjorde en forskel for mig. Og mange af de oplevelser, jeg har haft, er forbundet med tabu, skam og skyld. Jeg har aldrig mødt et menneske, der bare lige fortalte om deres tanker, deres udfordringer, om oplevelser fra barndommen, netop noget, som burde have været fortalt. Men til hvem? Jeg har følt mig så ufattelig alene. Jeg har søgt hjælp, og jeg har også fået hjælp undervejs. Men fordi jeg var så bange for at føle mig forkert, så brugte jeg lang tid på at opbygge tillid og føle mig tryg. Og så begyndte jeg ret hurtigt at fortælle, hvor god jeg var, og hvor godt jeg klarede tingene. Min psykolog eller min terapeut, de fik ikke skabt den kontakt, som var afgørende for, at jeg kunne være rigtig med de oplevelser og tanker, jeg havde, så jeg turde åbne mig. De stillede ikke de spørgsmål, som fik afgørende betydning for mig, så jeg endelig kunne begynde at opleve personlig vækst. Der var ikke ret meget, der var anderledes. Jeg ville gerne væk fra de ubehagelige følelser,
fra skænderierne, fra børnenes konflikter. Jeg ville gerne være mere lykkelig, uden helt at vide, hvad det betød. Og derfor begyndte jeg at søge efter svar i litteraturen, i podcasts, i grupper på Facebook. Jeg lyttede til foredrag og gik til foredrag. Jeg lavede opgaver, som hørte med til det, som jeg fordybede mig i. Jeg tog en dag en skyggevejlederuddannelse, og det var de første spæde skridt på vej til at sætte mig fri af min fortid, samtidig med, at jeg drømte om, at jeg kunne hjælpe andre. Det virkede bare ikke rigtigt for mig. Det var som om, at det hele var så fint på papiret, men virkeligheden var en anden. Og selvom jeg virkelig prøvede og virkelig knoklede, så var der et mønster, der bare fortsatte. Følelser, som igen og igen kom frem. Jeg tænkte, hvis bare mine børn ville opføre sig ordentligt, hvis bare min kæreste ville sige noget andet eller gøre noget andet, så ville jeg få det bedre. Jeg forstod ikke sådan helt ind til kernen, hvad der var problemet, og jeg følte mig slet ikke kompetent og dygtig nok til at kunne hjælpe andre. Og hvorfor sker det her? Det sker, fordi vi ikke kan løse vores problemer med samme tankemønstre, som skabte dem. I 2019, der gik jeg i gang med psykoterapeutuddannelsen, og jeg var faktisk lige ved at sige læse til, men man kan ikke læse sig til at blive en god terapeut. Når man arbejder med sårbare mennesker, så skal man have en god blanding af teori og praksis og personlighed. Man skal have metoder, som passer til forskellige udfordringer, og man skal vide, hvad man gør, og derfor bliver vi fulgt, og vi får supervision. Jeg kan godt i al fortrolighed fortælle dig, at jeg virkelig havde det skidt, da jeg startede her. Så skidt, at jeg var i tvivl, om jeg kunne være med. Men jeg opdagede hurtigt, at der var andre, der havde det mindst lige så skidt, eller måske endda værre. Og det, som jeg også opdagede, det var, at uanset hvem du er og hvad du kommer fra, så er dine sår ikke anderledes end andres. De mennesker, der går ind i det her og virkelig tænker, jeg ved det her, de begynder ret hurtigt at opleve små ændringer i dem selv og i deres omgivelser. Det rum, du får her, er virkelig trygt og helt specielt. Det er et rum, hvor nye venskaber bliver skabt, hvor vi lærer hinanden rigtig godt at kende, og hvor vi er med på hinandens udviklingsrejse. Og for mig, der har det her været helt unikt. Så det jeg har nu, det er en kæmpe værktøjskasse med viden og metoder. Jeg har arbejdet med mit eget, jeg har trænet, og nu kan jeg endelig hjælpe kvinder, der bærer rundt på indre ubearbejdet sorg fra fortiden. Jeg vil så gerne have, at alle lærer de redskaber, der giver mulighed for at vokse mentalt og for at kunne opleve lykken. Jeg ville ønske, at mine forældre havde haft den viden og de kompetencer, da jeg var barn. Og jeg ville ønske, at jeg havde haft dem selv, da mine børn var små, så de kunne have lært det. Men det er som det er, og jeg har ansvaret nu. Og derfor lærer jeg mine elever det. Jeg ønsker, at alle børn skal have de bedste forudsætninger for at kunne skabe et godt liv. Jeg vil være den voksne, der ser barnet, bare fordi det er. Den, som er nysgerrig og lyttende, og den, der stopper op, når noget er helt galt. Sådan som jeg vil ønske, at nogen havde gjort, da jeg var barn. Jeg vil også være den, der lytter uden at dømme, når et menneske kommer forbi og betror sig til mig. Jeg vil gerne være den, der gør et forskel for et menneske, uanset om det er et barn eller en voksen. Siger jeg, at vi alle sammen skal uddanne os til at være terapeuter for at få det bedre? Nej, det behøver vi ikke. Men ved at lære noget helt grundlæggende viden og nogle helt grundlæggende metoder, kan vi udvikle os og få et sundt og solidt fundament. Vi kan lære det selv, og vi kan lære det videre til vores børn. Jeg håber, at du sidder med følelsen af, at når hende her Tina, som har en tung bagage med sig fra barndommen, som i 30 år gik rundt med en hemmelighed, og som gik rundt og følte sig forkert, som har følt sig alene, og som har haft det rigtig skidt. Når hun kan sidde der i dag, så kan jeg også komme i gang med at lære det, så jeg kan få det meget bedre. Og inden jeg vil lære dig præcis, hvad du skal gøre, så vil jeg dele, hvorfor jeg ser, at mange ikke oplever personlig vækst. Rigtig mange, der ikke oplever personlig vækst, forsøger at løse et stort problem med små minikurser, som er skabt til at løse små problemer. Når man ønsker at skabe varige ændringer,
så skal man se det som en livsstil, og ikke som en kur, for eksempel en slankekur, hvor man ofte ender med at tage det hele på igen, eller vende tilbage til gamle mønstre. Når du følger mine metoder, så arbejder du med hele dig. Du implementerer din læring, så det bliver din måde at være i verden på. Inden jeg går videre, så vil jeg også gerne prøve at påpege en række misforståelser, der ofte er, når man skal arbejde med sig selv. Misforståelser, som I også gerne må være opmærksom på, og som I ikke skal hoppe på. Det kan for eksempel være, at jeg skal lære en masse nyt og svært. Det kan jeg ikke, fordi jeg har det skidt lige nu, og jeg har ikke kompetencerne. Men ud fra den teori, jeg arbejder med, så har alle mennesker det, de har brug for at kunne skabe forandringer. Det er det, jeg vil lære dig om senere. Det er det, som jeg kalder ressourcer. Og forestil dig, at det er lidt ligesom en værdifuld ting, du har stillet på loftet for nogle år tid siden, fordi du ikke længere brugte den, men den var for god og for vigtig til, at du vil smide den ud. Du glemmer, at du har den, og så en dag, så får du brug for dine ting, og du kommer i tanke om, ja, den står i en kasse oppe på loftet, og derfor så går du op og kigger efter den. Og mens du leder, så finder du lige andre ting, som du helt har glemt, du har, men som du også har brug for lige nu. Og du tager tingene med ned fra loftet. De er støvet, så de har brug for at blive tørret af, og de har måske også brug for at blive pudset op, eller måske endda blive renoveret, fordi tiden er gået, og din verden har ændret sig. Det er dem, jeg hjælper dig med at finde frem, og jeg hjælper dig med at se værdien af ressourcerne. Da jeg gik i gang med at udvikle mig, fik jeg selv øje på mine mange ressourcer. Ressourcer, som jeg skulle hente frem og bruge for at blive stærk og være den person, jeg gerne vil være. Den næste misforståelse, som du heller ikke skal hoppe på, den er som sådan her. En terapeut kan ikke kigge igennem dig og se dit inderste. Og vi sidder heller ikke og vrider vrangen ud af vores klienter. Du er hele tiden i kontrol med dig selv, endda i trance. Jeg troede personligt, at en terapeut var sådan et overmenneske, som var meget mere værd end mig. Og sådan en, der bare havde totalt styr på sit eget. Og derfor tænkte jeg også, at det var en god idé at lade som om, at jeg havde meget mere styr på tingene, end jeg i virkeligheden havde. Du ved, det var lidt ligesom om, at jeg følte, at jeg skulle vurderes, eller jeg troede, jeg skulle vurderes. Men en terapeut er sådan en, der kan se sammenhænge, og som kan give metoder til at arbejde med det, som spænder ben. Den næste misforståelse, du heller ikke skal hoppe på, det er rigtig mange mennesker, som kommer i terapi hos mig, de siger sådan her. Tina, kan du ikke lige få min ubehagelige følelse til at forsvinde? Så siger jeg, vi skal ikke have følelser til at forsvinde. Tilstande og følelser er en del af mennesket. Vi skal lære at lytte til dem, og vi skal bearbejde dem, som ikke længere er gode for os. Og vi skal vide, at vi er det hele, og det er okay. Der er en grund til, at vi har det, som vi har det. Den sidste misforståelse, som jeg ser rigtig mange gør, det er, at de tænker sådan her. Jeg vil gerne have det bedre, så jeg har brug for ny viden og nye redskaber. Så de finder nogle bøger, som skriver om deres udfordring, eller om det de tror, der er deres udfordring. De finder Facebook-grupper, går til foredrag, køber online-kurser, lytter til podcast. Du kender det helt sikkert. Men det svarer til, at du gerne vil tabe dig. Så prøver du måske low carb high fat i en måned eller 2. Så synes du ikke helt det virker for dig, så du prøver 5-2-kuren. Og måske kombinerer du de 2. Og så finder du en kur mere, så du lægger dele, du tidligere har lært væk. Og efter noget tid, så giver du op, og du ikke kommer i mål. Nemlig et vægttab. Og det der sker, det er, at du får blandet de forskellige metoder sammen, og du mister overblikket. Det vil jeg ikke anbefale dig at gøre. Du har langt større chance for at lykkes med din personlige rejse, at få bearbejdet din fortid, så du kan slippe fri af de senfølger, du struggler med, hvis du addikter dig til en retning, så længe du øver dig, og indtil du mestrer og ved, hvad de forskellige dele gør for dig. Når du mestrer det her,
så vil du måske have lyst til at vide mere, som du nu, fordi du har styr på din viden og dine metoder, kan sætte sammen med det, du allerede ved. Og nu vil jeg gerne lære dig, i stedet for hvad du skal gøre, for at sætte dig fri af din fortid, så du kan blive den mor og partner, du drømmer om at være. Og hvis du er kommet her til i webinaret, så håber jeg, at du er klar til at spidse ørerne og tage notesblokken frem, og du er klar til at tage noter, for nu vil jeg gerne lære dig den konkrete strategi. Og det som jeg brugte, og som jeg stadig bruger i dag, og det som mine klienter brugte for at slippe fri af deres fortid, så de kunne være den mor og partner, de drømte om at være. Og det her, det er en læring, som er så stærk, at du kan lære andre om det, at du kan få andre til at ønske, at de kan det samme som dig, bare ved at være sammen med dig, og ved at lytte til det, du siger, og gøre det, du gør. Så det, jeg vil lære dig, det er følgende 3 ting. Lad barnet slet på virkelige psyke. Jeg vil lære dig om, hvordan du finder dine ressourcer, og det er de ressourcer, du har brug for at kunne sætte dig fri af fortiden. Og så vil jeg lære dig om nøgle, som er en metode, et mindset, en livsstil. Så det første, jeg vil lære dig om, det er barnets let på virkelig psyke. Vi vokser jo op, og vi skal lære at tilpasse os den verden, vi er en del af. Og i den her proces, så oplever vi mange følelsesmæssige chok. Svigt, skam og skuffelser, det er noget, vi alle kommer til at opleve i større eller mindre grad. Omsorgssvigt er noget, der hører til i alle sociale lag, og det er ikke kun i de socialt udsatte og åbenlyst dysfunktionelle familier, men også der, hvor det hele ser godt og rigtigt ud på overfladen. Og uanset om de her oplevelser har efterladt tydelige eller mere maskerede ar, om den sårende adfærd var velment, eller om der taler om uvidenhed, overbebyrdet livsforhold eller ren og skær ligegyldighed, så har alle de her oplevelser en ting til fælles. De mærkede barnets spirende og let påvirkelige psyke. Og gennem de her oplevelser, så lærte vi at skelne mellem rigtigt og forkert. Vi lærte at tilpasse vores adfærd, så vi kunne føle os så rigtige som muligt i samspillet med vores omgivelser. At være forkert er altid forbundet med skam og den mest nedbrydende af alle følelser. Og det vi skammer os over, det er, at vi ikke er værd at elske som den vi er. Når en del af os bliver stemplet som forkert, så gemmer vi helt instinktivt den her side væk. Det er ikke en del af mig længere. Men når vi fornægter en side af os selv, fornægter vi jo ikke kun en problematisk og uacceptabel side, så afskærer og fornægter vi os selv fra en del af vores væsen, og vi mister vores umiddelbarhed, nemlig evnen til at udtrykke os fuldt og frit for vores autentiske kerne. Og husk nu på, børn er helt uskyldige. De beder ikke om at blive født, de vælger ikke deres forældre. Hele deres liv ligger i de voksnes hænder, hos deres omsorgsvoksne. Og når de vokser op i hjem, hvor de oplever omsorgssvigt, psykisk og eller fysisk vold eller seksuelle overgreb, eller hvad der kan være, så vil der være noget, som det her barn ikke lærer. Fordi børn lærer af det, de ser, det de oplever og det de mærker. Og det, som kan påvirke psyken og give følelsesmæssige traumer, det er en opvækst, hvor barnet oplever følgende. For eksempel følgende. Og det kan være omsorgssvigt, det kan være vold, psykisk ustabile forældre, og det kan også være fødselsdepressioner i den kategori. Det kan være seksuelle overgreb, misbrug i hjemmet. Det kan være at miste forældre. Her tænker jeg adoptivbørn, børn der bliver fjernet fra hjemmet, men det kan jo også være børn, som mister deres forældre i en ulykke eller til sygdom. Så er der voldtægt i den tidlige ungdom. Det kan være diagnoser, især uopdagede diagnoser, og det kan være mobning. Når børn oplever de her typer af følelsesmæssige traumer, så kan det give nogle senfølger for den voksne. Senfølger, som har betydning for måden vi tænker om os selv og måden vi klarer os på. Og her vil jeg nævne for eksempel lavt selvværd. Det kan være skyld, det kan være skam, det kan være vrede, det kan være negativ selvsnak, det kan være forkerthedsfølelse, tankemylder, jalousi.
misbrug, vægtproblemer, spiseforstyrrelser, angst, depression, PTSD. Og det her, det er eksempler på senfølger. Der kan også være andre. Og her, der nævner jeg senfølger, som har betydning for måden, vi er sammen med andre mennesker. Og det kan være, at du har svært ved at knytte dig til et andet menneske. Det kan være, at du har svært ved at opbygge tillid til andre mennesker. At du har svært ved at bede om hjælp. Måske har du svært ved at mærke egne grænser, og derfor får du også svært ved at sætte grænser, og du kan også komme til at overskride grænser. Det kan være, at du svigter, og du selv er bange for at blive svigtet. Og det sker, fordi man selv er blevet svigtet i barndommen, så kommer man faktisk ofte til at svigte selv, når man bliver voksen. Det kan være stærke følelser i bestemte situationer. Det kan være, at du er særligt følsom, og det kan være, at du er virkelig, virkelig god til at mærke stemninger. Det kan også være, at du har brug for kontrol, orden, kasser, der skal være styr på det hele. Det kan være, at du isolerer dig og har få venskaber. Det kan være, at du har manglende energi og overskud både til familien og til at passe hjemmet. Det kan også være helt omvendt, at alt skal være stringent orden. Det kan være, at dine børn er i mistrivsel, at du oplever store problemer i parforholdet. Og for at passe på os selv, så laver vi forsvarsmekanismer. Og du skal vide, at forsvarsmekanismer, de er gode for dig. Forsvarsmekanismerne er faktisk lige så vigtige for psyken, som immunforsvaret er for kroppen. De fleste forsvarsmekanismer, de er ubevidste. Og her vil jeg gerne give nogle eksempler på forsvarsmekanismer. Og det kan være at flytte fokus. Det kan være at trække sig. Give andre skylden. Det kan være ikke at dele noget om sig selv. Holde ting hemmeligt. Det kan være at blive ked af det, og det kan være at blive vred. En forsvarsmekanisme kan også være at flygte eller tavshed. Det kan også være, at du siger ind i dig selv, jeg fortjener det, således at du retfærdiggør andres handlinger, selvom deres handling slet ikke var okay. Det kan være at grine i pressede situationer, eller lukke dig inde i dig selv. Det kan være at have behovet for at have kontrol og orden. Det kan være at håne, og det kan være at slå. Og det er alt sammen noget, du gør for at passe på dig selv. Forsvarsmekanismerne, de blev skabt som barn. Og nogle af forsvarsmekanismer, de skal opgraderes, så de kan være hensigtsmæssige for dig i dit voksne liv. Når du har den her læring med fra din barndom, så giver det jo god mening, at du kan opleve udfordringer i livet, for du kan kun det, som du har lært. Nu er det blevet tid til at lære noget nyt. Så når jeg fortæller om traumer, senfølger og forsvarsmekanismer, så er det fordi jeg ikke selv kendte til dem. Jeg var bekendt med nogle ting, der var sket i min barndom, men jeg vidste ikke, at de var den direkte årsag til mine udfordringer. Og samtidig så skal man være varsom, når man arbejder med traumer, for ingen har lyst til at opleve traumerne igen. Måske kunne du genkende nogle af de her traumer, senfølger eller forsvarsmekanismer. I min egen personlige rejse, så har jeg indimellem fået kendskab til et traume, mens jeg arbejdede med en anden udfordring. Det dukkede bare op. Det lå i mit ubevidste sind, men fordi der lige her var mulighed for, at det kunne komme frem, så kom det. Og det sker jo, fordi der nogle gange ligger nogle oplevelser, som vi ikke kan huske, men som vi reagerer følelsesmæssigt på, fordi kroppen husker. Og derfor aner vi ikke, hvorfor vi reagerer, som vi gør. Og det er det, som jeg her kalder det bevidste og det ubevidste. Og så er der alt det, som vi ikke engang ved, at vi ikke ved. Og som sagt, så kommer vi i kontakt med viden, som vi ikke kendte før. Og det har vi brug for, fordi vi kun kan arbejde med det, som vi er bevidste om. Vi har brug for at erkende og bearbejde. Vi har brug for at forstå, hvorfor vi er der, hvor vi er lige nu. Fordi det er det ubevidste og det ubearbejdede, der gør dit fundament revnet og ustabilt. Og hvordan bliver huset, når vi forsøger at bygge på det fundament? På samme tid vil jeg sige, at man ikke
behøver at åbne for svære traumer for at arbejde med dem. Og husk, at du altid styrer farten i din bearbejdelse. En sidste ting, du skal huske på, det er, at du har brugt mange år på at komme derhen, hvor du er nu. Det tager også tid at komme et nyt sted hen. Du skal vide, at alle de her senfølger, de er helt normale, og man kan gøre noget ved dem alle sammen. Du skal blot have fat i den rette viden og de rette metoder, altså viden om traumer, senfølger og forsvarsmekanismer. Det som du blev påvirket af som barn, uden at have mulighed for at bearbejde det. Måske har du fået bekræftet viden, du allerede har, og måske er der noget nyt, som er gået op for dig. Så nu har du lært om barnets let påvirkelige psyke. Nu skal vi finde dine ressourcer. Dem skal du bruge, når du skal arbejde med dine traumer og senfølger, og når du skal ændre dine forsvarsmekanismer. Alt sammen det, der kan hjælpe dig til at sætte dig fri af din fortid. Men inden jeg begynder at fortælle dig om ressourcer, så vil jeg godt lige sikre mig, at du forstår, hvad jeg mener. Dine ressourcer skal ses som hjælpekilder, altså energi- og kraftkilder, som du allerede har i dig. Og det kan godt være, de er gemt lige nu, men de er der. Når du skal finde dine kraftkilder, kan vi kigge på dem ud fra de her 5 kategorier. Dine værdier, de ressourcer du ved du har, gode råd, tidligere ressourcer og de skjulte ressourcer. Men det vil jeg sige noget om lige om lidt. Når du arbejder med ressourcer, så vil jeg anbefale dig at lave en ressourcevæg eller en mindmap. En ressourcevæg, det er simpelthen bare en væg, hvor du hænger små sedler eller post-its med alt det gode du er. Og den vil gerne hænge et sted, hvor du kan gå og kigge på den. Du kan have fordel af at få andre til at hjælpe dig med at se de ressourcer, som de ser du har. Og du kan selvfølgelig også lave den på et stykke papir. Og lad det ligge fremme, så du hele tiden kan tilføje gode ting. Og fortæl gerne resten af familien, hvad du har gang i. Jeg lavede på et tidspunkt et forsøg, hvor jeg bad en gruppe om at skrive 10 gode ting om sig selv. De fleste de kunne skrive 2-3 ting, så gik de i stå. Og da jeg så spurgte om 10 negative ting, så skal jeg lige fortælle dig, så var opgaven klaret på få minutter. Jeg vil blot sige til dig, at der er meget god energi i alt det gode vi er, og alt det gode vi kan, og knap så meget positiv energi i de negative ting. Og her kan du se eksempler på de ressourcer jeg har. Ressourcer som jeg er stolt af at besidde, de er vokset frem gennem tiden. Så lad os kigge på, hvad er dine værdier? Hvem er du? Og hvad står du for? Og her, altså hvad er vigtige livsværdier for dig? Og hvis andre ser på dig, hvad vil de så sige, at du står for? Og lav sedler og skriv det på din seddel og få alt det frem, du kommer til at tænke på. Lad være med at tænke lang tid over det. Tag det, der kommer til dig. Det er hilsner fra dit ubevidste sind. Det næste, du skal kigge på, det er ressourcer, du ved, du har. Og du kan kigge på det ud fra de her spørgsmål. Altså, hvad brænder du for? Og når du er i det her område, hvad kan du så? Hvornår oplever du selv, at du er god? Og hvad kan du her? Du kan også tænke på udfordringer, du har overkommet. Hvad kunne du der? Og der er rigtig meget brugbar og god energi i det her spørgsmål. Og læg mærke til alt det du kan, og alt det gode du er. Og du skal altså tænke det som en personlig ressource, som har betydning for dig som person. Altså ikke at du er god til at bage, men mere at du er god til at bage, fordi, og så alt det der kommer frem. Du kan også kigge på de gode råd, du giver til andre, fordi vi ofte giver gode råd ud for noget, vi selv kan, eller ud for noget viden, vi har, og det vil vi gerne give videre til andre. Og det kan jo være, for eksempel at man er god til at få trænet, jeg er god til at få trænet, hvad gør jeg for at det lykkes? Det kan være, at jeg er god til at holde fast i mig selv, og altså viljestyrke, og jeg er også modig, jeg tør faktisk gøre det, og jeg også tør kaste mig ud i nogle ting. Så hvad ligger der i det her område?
så vil jeg også gerne have dig til at tænke tilbage i tiden. Og du må gerne tænke langt helt tilbage fra du var barn. Hvornår i dit liv kunne du eller gjorde du noget, som du husker tilbage på med glæde? Noget, som du er stolt af? Eller måske ligefrem noget, som var afgørende for dig? Og hvilke ressourcer brugte du der? Skriv ned. Masser af ting ligger der i de her. De sidste ressourcer, som du skal kigge efter, det er de ressourcer, som du måske ser som negative, men som faktisk har en positiv hensigt, og som også er meget vigtige. Og her kan vrede være et eksempel på sådan en ressource. Og så tænker du måske, hvordan kan vrede så blive til en positiv ting? Men ofte så bruger vi jo vreden som en forsvarsmekanisme. Vreden bruger vi for at passe på os selv. For eksempel at sætte en grænse. Så at kunne blive vred bliver nu positivt. Du er sådan en, der kan sætte grænser. Så når du bliver vred, så er det fordi, der er noget, der er vigtigt for dig. Og jeg ved jo godt, at de fleste, de jo helst vil undgå at blive vrede. Men indimellem, så får vi nok, og så må man markere sig. Og jeg håber, du nu kan se, at vreden bliver positiv. Og hvis du tænker tilbage på en situation, hvor du virkelig var presset, hvad gjorde du egentlig for at komme ud af situationen? Og hvorfor gjorde du det? Så noget du oplever som negativt, hvad er det positive ved det? Stædighed kan jo også være en ressource, som i nogle situationer kan ses negativt, men som i andre situationer kan ses positivt. Stædighed kan være det, der gør, at du lykkes med en opgave, eller kommer i mål med noget, du gerne vil opnå. Og det her arbejde, det kan godt tage tid, og lad din hjerne arbejde, og skriv gerne flere ting på, når de kommer til dig. Og husk på, som jeg fortalte dig før, vi er ret gode til at finde de negative ting om os selv, og har ofte svært ved at finde på noget, som er godt. Men sørg for at skrive det her ned, og sørg for at blive ved med at arbejde med opgaven. Lad den ligge frem og skriv på, så snart du kommer i tanke om det. Og det her, det er for øvrigt også en god opgave for dine børn. Og din mand. Det kan være noget, I gør sammen. Altså finder gode ressourcer ved jer selv og ved hinanden. Og det er vigtigt, at man også selv kan give nogle gode ting ved sig selv, så man ikke kun får noget for andre. Det styrker selvtilliden, selvværd, og det styrker jeres samvær. Du har nu fået kendskab til traumer, til senfølger og forsvarsmekanismer, og du har fået kendskab til dine egne ressourcer. Det sidste, jeg vil lære dig, det er nøgle, og det er en metode, det er et mindset, det er en livsstil. Og uanset hvad du gør i dag for at arbejde med dine traumer, senfølger og forsvarsmekanismer, hvis du gør noget, så lov mig en ting. Lov mig, at du ikke gør det her. At du tænker, jeg vil gerne have det bedre, og så laver du det, som jeg kalder håbforandringer. Og hvad er håbforandringer? Det er, at man søger efter en masse, og så håber man på, at det hjælper. Vi skal jo ikke håbe på, at det hjælper. Vi skal bruge det, som vi ved, der virker. Og håbforandringer, det er, at vi søger efter hjælp ved at købe en bog, søger på nettet, er med i Facebook-grupper, Instagram, nyhedsbreve, små online-kurser, og så sidder vi og håber på, please, det her er det, der hjælper mig, så jeg kan sætte mig fri af min fortid. Det vil jeg ikke anbefale dig at gøre. Det, du skal gøre i stedet for, det er det her. Vi kan sige, at vores ustabile fundament er klar til at blive repareret. Så nu har vi brug for en håndværker, så vi henvender os til en håndværker, og så tænker vi jo netop, det skal være en, der er professionel, en som vi har tillid til, og en som vi kan lide. Vores håndværker skal have den helt rigtige viden, det rigtige værktøj, og de rigtige materialer i forhold til vores fundament. Og nu kan vi komme i gang med arbejde. Der er jo ingen af os, der kontakter en håndværker og håber på og tænker, please, lad det her være den rette til at ordne mit hus. Den metode, som jeg selv har arbejdet med, og den metode, som jeg bruger til mine klienter, og den, som jeg ved virker, er den her. Og jeg vil lære dig, hvad du skal gøre. Modellen kaldes nøgle, og den er nøglen til at kunne sætte dig fri af fortiden og blive den mor og partner, du drømmer om. Jeg vil vise dig, hvad du skal gøre. Du starter med udgangspunkt i en situation, som du ofte oplever. Det kan være en konflikt, du kommer i, en tilstand, en følelse, du oplever, noget, som du gerne vil belyse og have ændret, en ting inden for et område,
du oplever ligner hinanden. Og det er vigtigt, at du ikke tager mere end én ting. En ting, som spænder ben for dig lige nu. Vi kan ikke åbne for alle vores udfordringer og bearbejde dem på samme tid. Og det her er vigtigt. Det må du aldrig gøre. Altså en ting, som fylder for dig lige nu. Det er det, som jeg kalder din nuværende virkelighed. Din nuværende virkelighed kunne jo være, at du havde en følelse af tilfredshed og lykke, men så ville du jo nok ikke se det her webinar. Din virkelighed kan også være, at du ofte føler dig ked af det, modløs, du oplever mistrivsel hos børnene og eller i parforholdet. Din virkelighed kan også være noget, du gerne vil opnå. Inden jeg gik i gang med min personlige rejse, havde jeg rigtig mange dage med kedsomhed, med konflikter og håbløshed og en drøm om at blive lykkelig en dag. Når jeg vil arbejde med noget, der fyldte for mig, så kunne det for eksempel lyde sådan her. Jeg kommer ofte i konflikt med min kæreste, når vi har et problem, og vi gerne vil snakke om det. Ender det med, at vi taler grimt til hinanden. Han bliver vred, og jeg bliver ked af det, og bagefter så taler vi ikke sammen i flere dage. Det gør mig ked af det. Se, hvad er min positive hensigt ved min reaktion? Og du tænker sikkert, nu er hun da rablende skør. Der er der ikke noget positivt ved at blive ked af det. Men at blive ked af det er en forsvarsmekanisme. Altså, jeg gør det for at passe på mig selv. Det er ikke en smart forsvarsmekanisme, men den er sand for mig lige nu. Det næste, jeg skal tænke over, det er, hvad jeg ønsker mig. Hvordan vil jeg gerne have det? Og det kunne lyde sådan her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kan tale sammen, uden at jeg bliver ked af det, og han bliver vred. Min partner kan ikke ændre, så hvad er det, jeg ønsker for mig selv? Og her finder vi ofte væk fra ønsker. Men det er bedre, hvis du finder hen imod ønsker. Altså et billede eller en film af, hvad du ønsker. Og det kunne lyde sådan her. Jeg vil gerne kunne tale med min partner, uden at mine følelser bliver trigget, så jeg bliver ked af det. Det bliver til, jeg kan tale med mine børn og min partner om svære ting på en rolig og ligeværdig måde. Hvis jeg mærker stærke følelser, ved jeg, at jeg har et område, jeg skal arbejde med. Og se Line, nu kommer der en film med det, jeg ønsker. Og når du kommer i mål med det her ønske, er du så den person, du ønsker at være. Fordi det, der sker, når der kommer personlige følelser i spil, det er, at vi ikke længere taler om det oprindelige problem, fordi der er noget andet i spil. Og det her, det gælder alle steder. Også på jobbet. Så det næste vi kigger på, det er, hvad er grunden til den nuværende situation? Vi husker, at vi ikke kan skabe forandringer med samme mønstre, som skabte dem, så derfor er vi nødt til at gøre noget. Nemlig tilføre viden. I de 2 første opgaver har du netop arbejdet med viden, og det her det er vigtig viden, nemlig den viden, som kun du har, viden om dig. Viden kan også være teori i forhold til dine sår, viden om hvordan man bearbejder, viden om kommunikation, viden om håndtering af spørgsmålstegn, altså dit problem. I mit eksempel dykker vi ned i min måde at reagere på. Hvorfor bliver det konflikt? Hvorfor bliver jeg ked af det? Hvad sker der i mig, når jeg bliver ked af det? Er det noget, jeg har prøvet tidligere? Hvad er det, min krop forsøger at fortælle mig? Måske har du nogle traumatiske oplevelser fra barndommen, og du har nogle forsvarsmekanismer, som du skabte på den baggrund. Og det er vigtigt at huske på, at traumatisk, det kan være ubehageligt, men traumatisk kan også være ubærlige oplevelser. Og er du i det felt, så har du brug for en uddannet terapeut til at hjælpe dig, da du ellers kan risikere at genopleve den oplevelse. Din hjerne er nemlig ikke klar over tid, så den kan tro, at du står i samme helt forfærdelige oplevelse igen, og det må du aldrig gøre. Sørg for, at du altid følger din intuition og gå i dit eget tempo. Du får også brug for nogle erkendelser, og det fik jeg også brug for. Og det kan være, at du allerede nu, med det du har hørt, har fået nogle erkendelser, og måske får du det i løbet af de næste dage. I min rejse har jeg fået mange erkendelser, og det er erkendelser, der er sket ved at se på min livshistorie, og se og forstå mine mønstre. Og nogle erkendelser har jeg fået ved at arbejde med stoffet, altså viden, og noget gennem træning med øvelser, noget i min egen terapi, og noget i snak med andre mennesker.
og erkendelser, de kan dukke op bare sådan af det blå. Jeg måtte erkende, at jeg på grund af nogle oplevelser i min barndom, havde nogle meget uhensigtsmæssige forsvarsmekanismer. Jeg havde ikke tænkt over dem, for det var jo bare noget, der skete. Nogle af erkendelserne har været skønne at få, og nogle af dem har været ret trælse, som da det pludselig gik op for mig, at jeg ret ofte opførte mig som et offer. Så nu har du kigget på din virkelighed, du har dykket ned i din virkelighed, og du har fået viden, og du har fået erkendelser. Og med det du nu har fået frem, så er det blevet tid til at bearbejde det, som er kommet til dig. Og lad os vende tilbage til fundamentet. Vi kan jo ikke bare tage det dårlige væk. Vi må jo sætte noget nyt, solidt og tidsvarende ind i det område, hvor det ustabile og usikre var før. Når du arbejder med dit fundament, så har du brug for de rigtige redskaber, de rigtige sten og den rigtige mørtel. Du har også brug for at vide, hvordan man gør. Og det tager tid at arbejde med det. At få det til at stå stærkt og solidt, så det bliver en naturlig del af resten af fundamentet. Hvad kan du allerede, altså de ressourcer, som du fandt frem tidligere? Hvad har du brug for at lære? Og kender du nogen, som kan det, du gerne vil kunne? Hvad kan de? Og har du brug for at aflære noget? Og det kan gå hurtigt og nemt med nogle af de små revner, og det kan kræve mere arbejde og tage længere tid, før du er helt i mål med de større revner. Effekten, hvad vil den være? At du er den mor og den partner, du drømmer om at være, at du ikke længere er styret af det, som skete i fortiden. Du vil opdage, måske helt tilfældigt, at du pludselig kan noget, som du ikke kunne tidligere. At du pludselig kan snakke om noget, der er svært, uden at du kommer følelser i spil, som drejer fra samtalen og flytter fokus. Du vil måske opdage, at du har sat dig fri af tidligere mønster. Og måske vil der være nogen, der kommer og siger, du virker da mere glad. Og det kan også være, at du vil opleve, at dem omkring dig er anderledes i forhold til, hvad du plejer. At der er færre konflikter. Du vil måske tænke, at det er dine omgivelser, der har forandret sig. Men faktisk er det dig, der begynder at agere anderledes, og at se verden på en anderledes måde. Og nu vil du opleve, at der er en ny virkelighed. Nogle gange kan det, du har brug for at arbejde med, være så alvorligt, at du har brug for at arbejde med det flere gange. Men du vil helt sikkert opdage, at du starter på et nyt niveau. Og hvis du sidder og tænker, at det her, det ser da både simpelt og svært ud, så vil jeg give dig ret. Nogle gange er det nemt, og andre gange skal der lidt mere til. Jeg lover dig, at den her metode, den virker. Den bygger på gennemprøvet og evidensbaserede metoder. Det er den, jeg selv bruger, og det er den, jeg bruger sammen med mine klienter. Det virker. Jeg har bemærket, at der dukker mange personer op, som har nogle store sorg og dybe ar på sjælen. Og måske lægger du selv mærke til, at både mænd og kvinder dukker op i medierne og fortæller deres historie. Og bruger den historie til at gøre dem stærke. Der er mange mennesker, der er mærket af ting, der er sket i deres barndom. Lisbeth Zornig og Puk Elgård, de er eksempler på kvinder, der har haft de mest forfærdelige vilkår i deres barndom. Men på grund af resiliens, som er en særlig modstandskraft, som udvikler sig hos mange børn, så klarer de sig godt på trods af deres opvækst. Deres sorg er blevet det, som gør dem dygtige og stærke inden for deres område. Og du skal huske på, at de ting, vi blev påvirket af, havde vi ingen mulighed for at forhindre eller kæmpe imod. Vi vidste ikke, hvilke følger de ville få, og senere, hvordan vi skulle bearbejde dem. Vi lærte ingen steder. Og mange af de ting, som børn vokser op i, er forbundet med tabu og berøringsangst. Den skyld eller skam, som du måske bærer rundt på, tilhører slet ikke dig. Desværre så hjælper det heller ikke at pege fingre eller forsøge at sende skylden tilbage, for det ændrer ikke noget. Ansvaret ligger nu hos os selv. Personligt vil jeg ønske, at jeg havde vidst det her noget før, så havde mine egne børn nok ikke haft de udfordringer, de har i dag. Jeg håber, at de gør det, inden de får børn. Det gode er, at vi har mulighed for at finde den autentiske person, vi er frem igen. Selvfølgelig ikke i den barnlige udgave, men i en ny tidsvarende udgave. At sige farvel til de sår, der har skygget for mit fulde potentiale. Sår, som i dag er blevet en styrke i min måde at være i verden på. Mit fulde potentiale, hvis jeg ikke engang var så stor som i dag, ved det er. Og det, der er vigtigt for mig, det er følgende. Jeg kender mine værdier, og jeg lever efter dem.
Jeg kender mine ressourcer, og jeg sætter dem gerne i spil. Jeg har styr på mine følelser for det meste. Jeg har sagt farvel til mine indre kritikere og goddag til positiv selvsnak. Jeg kender mine grænser, og jeg kan sætte grænser. Jeg ved, at konflikter er potentiale til læring, også selvom det indimellem er svært. Jeg føler ofte glæde, og jeg har overskud til mange ting. Jeg er den, jeg ønsker at være, og jeg er stolt af den, jeg er. Jeg har en masse viden og mange værktøjer, som jeg bruger. Værktøjer, som jeg også bruger i samspil med andre, som jeg lærer fra mig, så andre mennesker kan få glæde af dem. Jeg elsker at dele min viden, og jeg elsker at lære fra mig at se mennesker vokse. Min anbefaling det er at lære nøglen udenad. Den er tankegangen bag min måde at håndtere et problem, jeg selv har. Det er også tankegangen bag forståelsen for andres reaktioner, fordi nøgle er universel. Du kan bruge det hele, du kan bruge dele af den, du kan bruge den til børn, du kan bruge den over for voksne, du kan bruge den over for dem du møder, både nogen du kender og nogen du ikke kender. Brug den som en måde at tænke på, som en måde at spørge på, som en måde at holde dig ude af andres følelser og reaktioner. Og hvis du gør det, vil du snart mærke ændringer i dig selv, som dig, som mor og som partner. Nu har jeg lært dig om barnets let påvirkelige psyke. Jeg har lært dig, hvordan du finder dine ressourcer, som skal hjælpe dig med at få de forandringer, du ønsker dig. Og jeg har lært dig, hvad du skal gøre, når du ønsker at sætte dig fri af din fortid og blive den mor og partner, du ønsker at være. Der er 2 ting, som jeg gerne lige vil belyse, fordi du måske sidder og tænker, det her er fedt, og det vil jeg gerne. Så er der 2 bekymringer, som vi ofte møder. Den ene er, kan jeg lære modellen? Og den anden er dig selv. Nøglen er det grundlæggende værktøj. Ligesom ressourcer altid hentes ind, og du skal huske på, at dine ressourcer er nogen du har, de er bare gemt væk lige nu. Accepter og anerkend dig selv. Det er som det er lige nu. Det er en måde at tænke på, det er et mindset. Når du har prøvet det nogle gange, når du øver dig og tillader dig selv at fejle, så vil du opdage effekten af værktøjet. Det utrolige er, at det virker både kompliceret og svært, og at du sikkert lige nu sidder og tænker, at det kommer til at koste en masse energi, som du ikke har lige nu. Så vil jeg sige til dig, det virker kompliceret og virker som noget, der koster meget energi. Men du vil opdage, at de glemte positive af dig selv, som du finder frem, rent faktisk giver energi og glæde allerede fra start. En energi og glæde, som smitter ud på dine børn og dine partner. Så lov mig, at det ikke bliver metoden, der kommer til at sætte en stopper for det her. Lov mig, at du faktisk går i den her retning. Jeg lover dig, at det kommer ikke til at blive så slemt, som du forestiller dig. Den anden bekymring er den her med, at du er bange for, om du er god nok, om du kan det her. Her vil jeg bare sige til dig, hvis du overvejer at gøre det her, så vil den person af dig, som du er lige nu, nok ikke kunne lykkes med det, som du gerne vil. Men hvis du vælger at sætte dig selv på en rejse og siger til dig selv, nu vil jeg faktisk gerne gøre det her, som Tina har lært mig, så vil du blive den person, der lykkes med det. For når jeg kigger på min egen rejse, så tænkte jeg også sådan her i starten, jeg ved ikke rigtig noget om psykologi og personlig udvikling, og jeg er sikkert den eneste i hele verden, der har de problemer, jeg har, og som tænker de tanker, jeg tænker. Det er pinligt at have det så skidt. Jeg havde virkelig mange udfordringer. Men hvis jeg ikke var startet på den her rejse, havde jeg ikke lært de ting undervejs, og jeg ville jo aldrig være nået dertil, hvor jeg er i dag. Så det vigtige er ikke, at du lige nu føler, at du er den rigtige person til at gøre det. Det vigtige er, at du føler sådan her. Jeg har lyst til at prøve den her rejse på min egen skyld, og jeg har lyst til at udvikle mig på vejen til faktisk at blive den mor og partner, den kvinde, jeg gerne vil være. Jeg har snakket i lang tid nu, og jeg håber, at du kan fornemme, at jeg kunne blive ved med at snakke, og jeg har meget mere på hjertet. Det, som jeg har lært dig, er nogle værktøjer, som du kan bruge, og som jeg håber vil få dig til at lykkes. Der er meget mere, jeg kunne lære dig. Så hvis
du har set det her webinar til ende, så har du lige nu 2 valgmuligheder. Du kan vælge at sige til dig selv, hej, jeg tager de her ting, som Tina har lært mig, og så begynder jeg bare at implementere dem for mig selv, og jeg begynder at bruge de her ting. Og hvis du gør det, så håber jeg så meget, at du gør det, og jeg håber så meget, at du kommer til at lykkes med det, og at du kommer til at gå i den retning, som du ønsker dig. Det kan også være, at du sidder og tænker det her. Hey, jeg vil egentlig gerne have hjælp af nogen, som har erfaringer med det her, og som har gjort det her for andre før mig, og som præcis ved, hvordan det skal gøres. En, som selv har taget rejsen, og som har erfaringer med cases, som ligner min, og som har et netværk af mennesker, som hun kan trække på. Hvis du sidder og tænker sådan lige nu, så send mig en sms og book en samtale med mig. Så kan vi finde ud af, om jeg rent faktisk kan hjælpe dig. Vi kan sammen finde ud af dine tanker om din situation, og hvor du gerne vil hen i din personlige rejse. Så tøv ikke, send en sms og book en samtale. Og det er mig, du kommer til at snakke med, for det er mig, der kender forløbet og de metoder, du kommer til at lære. Tøv ikke med at booke en samtale. Det er det, jeg sidder her for. Og så vil jeg bare sige tusind tak for et godt webinar. Nu er vi ved vejs ende, og jeg håber, at det her giver værdi. Uanset hvad der sker, så håber jeg, at du begynder at implementere den her viden, uanset om du gør det selv, eller om du gør det med min hjælp. Så tusind tak, fordi du så med.